Og velkommen til Miss Aalborg 2014. Jeg skal lige godt sige, at vi har været hele Nordjylland. Vi har været Københavns Kattegat, vi har Københavns Blåthus, vi har Københavns Lytten, og vi har Miss Aalborg one day today. Vi skal finde fire vindere, der går direkte videre til den store Miss Nordjylland-finale, som er på fredag. Hvor vinderne går ud fra Blåthus, Lytten, Kattegat og naturligvis Aalborg med sin helt store quiz, der kommer ikke op i nu på fredag. Jeg har haft 9 deltagere, og dommeren skal også nu præsentere. Vi har Kristoffer herovre, ex-Lys og Blåbrugs. Og så har vi Tiffany herovre til venstre for mig. Nu er der Miss Aalborg 2012. Og så har vi bare Mynda Larsen, vi har instruktøren, der står ved banken, så vi øl til alle sammen. Det var dommerne i aften. Publikum, I får også mulighed for at stemme, da det kan spille selv op i banken. De fulde, hvad pigerne bliver præsenteret heroppe. Så dommerne, og publikum i skal finde ud af, hvem der bliver Miss Aalborg 2014. Vi har også sponsorer i aften. Vi har på egne wellness, fra Jørgen, der sidder herovre til venstre for mig. Sponsorer er Sven Leine. Og så har vi Susie Vizier, som ligger i Skalborg, og så har vi også sponsoreret af Stenkerlejen, der kommer tilbage til på næste fredag, hvor vi bliver en stor Miss Nordjylland-finale. Vi er klar til at præsentere pigerne færre. Please welcome, deltager nummer 1. Velkommen til deltager med til os, Sandra Andersen. Hun er 21 år gammel. Og Sandra, hun er Cindy Aalborg. Vi spurgte Sandra, hvad er din største ambition? Det er ved Hollywood-frue med masser af penge. Åh oh, ja. Yeah. Fortæl et sjovt omkring dig selv. Hun er gået en modeshow. Body paint i om forældre og blev en G-streng. Problemet var bare, at hun gik i skole i bodyplay og vildfra en dag efter. Det frækkeste med Sandra, vi spurgte hende selv, hendes røv og hendes news deltager nummer 1. Vi siger velkommen til deltager nummer 2. I kan skrive mig over på den. Hvis der er der deltager over to i aften, hun er anført i Miss Blåthus i år. Hun er 61 år, og så er hun Cindy. 23 år gammel, hendes største ambition, det er at blive mere inden for reality. Og hendes bedrige karriere, hun så omkring hende selv. Hun er altid med på den værste, og så er hun med i reality. For lækker til Køben Hagen. Det frækkeste mener, det er hendes tusser charme, lækker hår. Og I skulle bare vide, frækker ikke ordet. Hvad er det, Aalborg bare skal vide? Ja, det er det andet. Jeg forstår det ikke. Det kan være noget, der deltager nummer 2, Gine Marie Valen. Vi går klar til at præsentere deltager nummer 3. Deltager nummer 3, hun hedder Mette, hun kommer fra Arnum. Hun er i 20'erne, og så er hun single. Det var min sagt. Det er de største ambition, det er at hende selv at få så mange fede oplevelser, som hun er umulig, mens hun er ung. Det er sjovt omkring hende selv. Hvad skal man med store pære, når man rører om den er gået? Tjek dig ned, spis røven lidt, det vil så omkring dig selv. Du er deltager nummer 3, det var Mette, Gine Marie Valen. Så er vi klar til at præsentere deltager nummer 4. Vi siger velkommen til Cecilia. Cecilia kommer fra Aarhus. Hun er 19 år gammel, og så er hun single. De største ambition. Ha' et godt liv. Det er jo en hund for nu, og fortælle sjovt omkring dig selv. Hun er vant til at feste med næsten, der er altid bedre omkring sig. Det frækkeste er en, hun har gået op og en sin polibatter. Deltager nummer 4. Vi ser velkommen til deltager nummer 5. Mia, hun er 21 år gammel, og hendes største ambition, det er at være den bedste. Fortæl os sjovt om hende, at hun danser knap så godt. Skal vi se det dans, Mia? Det skal vi ikke, hun danser bare for dig. Det kravligste var en af hendes øjne, og det var hendes lange ben. Det må jeg vel sige ja til. Deltag nummer 5, kigger bare ud i valget, det var Mia. Så går vi videre til aftens deltager nummer 6. Det tager mig 6 år i Kate Overgaard. Hun kommer fra Farsø, hun er 23 år gammel, og så er hun single. Det største ambition, det er at prøve alt
Muren, inden hun dør. Det kan hun ikke nu, når hun er 23 år gammel. Så er hun omkring hende selv. Hun er altid i super godt humør. Og så kan hun drikke en hver fyr under bordet. Er det rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt. Det er det frækkeste vinde. Det er jo en lille sted, hvor vi bliver deltager. Nummer 6, de kælebarn, vi fandt, vi kan klar til at præsentere deltager. Nummer 7. Mette Simmermann, hun kommer fra Strobing. Hun er 21 år gammel, og Mette er også single. Hun hylder med ære, elsker at rejse. Morer sig, nu hendes liv. Elsker at være sammen med venner og veninder. Fortæl det sådan, at han er selv. Hun har en meget, meget syg humor. Har du syg humor? Kan du komme med det? Du vil ikke sige, at jeg med dig har syg humor. Det er deltaget over 7. Giv det bare en udfald. Vi præsenterer deltager nummer 8. Så gør I nogle deltager nummer 8. Hun hedder Julie Pudrats. Hun er 21 år gammel, og hun er single. Hendes største ambition, du spurgte om, det er at få en karriere til en masse penge. Du har ambition, fortæl dig sjovt for dig selv. Hun har gang været så fyldt, at hun ikke kunne finde hjem, og så må du ringe til en ven kl. 6 om morgenen for at hente hende. Det er faktisk det, det er hendes bryster, siger hun selv. Det tager om 8. Så er vi klar til at præsentere aftenens sidste deltager. Deltager nummer 9. Deltager nummer 9 hedder Maria Boris. Hun er single. Hun er født i prinsessen Sejrensfjorden. Hendes største ambition er at få så meget som muligt, for så lidt som muligt. Fortæl nu sådan om hende selv, der har ikke skrevet noget. Men jeg kan huske Maria Indbrand, der sad hun og pirsede en bane herude i køkkenet. Så det er i hvert fald sådan om hende selv. Du er deltager nummer 9. Dilla i jorden, fyr lidt musik, altså pirker det menneske på scenen. Til jer publikum, findes denne sætte barn. Send de nummer ned på den pige, en af de spille Sølgaard 2014. Dommer er jer, og gør det hele lidt Vi så går her mødes til den endelige liste. Fire piger.
Du har en del andenplads, det vil sige, jeg kalder pige op nu, det er pige, der bliver nummer 3. Så kalder jeg to piger op, det er de to piger, der nummer 2. Og så har vi en vinder efterfølgende. Vi nemmer her, den pige, som bliver nummer 3 i Sølgaard 2014, er pige med deltager nummer 5, Mia! Vi har en delt andenplads. Det vil sige, at vi skal have to piger op. Og andenpladsen går til Cecilie Sørensen og Maria Boris. I Solborg 2014 skal vi naturligvis lige gøre opmærksom på, at finalen i Storjylland 2014 er her på Mommy Club nu på fredag. Det bliver en kæmpe fest, det bliver både med bodyplanes, det bliver med danser, det bliver med vinderne fra samtlige nordjyske byområder, der bliver afholdt miskonkurrence. Vi snakker med Sprophus, vi snakker med Syrten, vi snakker med Skattegat og naturligvis i Solborg, som vi gjorde lige om lidt her på Mommy Club. Vi glemmer her. Vinder Anne Solvård 2014 er nummer 2! Nummer 2, Line Steiner! Solborg 2014.